Hej YouTube, i dag filmer vi, og jeg skal sådan set lave gavetid sammen med min veninde i Movistar Planet. Ja, nu laver jeg lige den her lidt mindre. Jeg kan ikke lige se, hvor mange bogstaver eller tal jeg har i min brugernavn, eller ikke min brugernavn, i min kode. Det gør ikke noget, de siger navnet. Nej. Du kan prøve at trykke på husk mig, så skal du ikke helt huske på dit navn også. Ja. Vi er sgu venner, så det gør ikke noget, at du ser det. Nej, jeg aner ikke engang, hvad det er, og hvis jeg vidste, så ville det ikke gøre en skid. Og jeg siger det, det er ikke noget at gøre med mit navn. Det er ikke noget at gøre med mit navn. Mit navn er ikke i koden. Det er et andet navn, der er i koden. Så den bliver lidt svært, for det er ikke mit navn, der er i koden. Det er en andens. Jeg ved, hvad du hedder i virkeligheden. Så måske er det bilsnavn. Det ligner ligesom billeder. Ja, nu ser vi stjernen, siger de. Jo, jeg har en meget god nyhed. Jeg bliver snart, om 2 dage, så bliver jeg VBMSP. Nej, jeg bliver VBMSP. Det er ikke måske, jeg bliver VBMSP. Jeg har lige sagt det, jeg måske. Tillykke, Sverige. Tillykke, Sverige. Før stod du stemt på Sverige. Tillykke. For helvede, jeg lægger stadig. Det er fordi, jeg laver film og filme på samme tid. Film, det er ansvaret. Den er genstartet. En gave. Se. Og det her så hende. Hun giver mig 1, 2, 3, 4 gaver. Og der er også en længere. Ja, i dag. Fuck, gider den ikke. Seriøst. Jeg er lige gået ind hos Movistar Planet. Ingen grund. Så prøv at lade være med at lave skærmdeling. Ja, så kan du bare se den bagefter. Hvorfor kan jeg kun se den der? Hvad fanden? Hun har kun givet mig det der lort, så gider jeg give hende noget tilbage. Så jeg vil ikke give hende noget. Hvis hun nogensinde siger... ja. Hvis det der er en god dag, det der er ikke en god gave, det gør det. Det er ikke en god gave. Slet ikke. Nej. Wow, det er lækker. Din computer lækker mere end min fars gamle computer. Okay, jeg ved hvad, jeg gør det på en anden måde. Så okay, nu åbner vi den pæne pige 10. Åbn. Nej, nu lægger det ikke mere. Okay, kig på Skype. Når den er åbnet, så viser jeg, så deler jeg skærm igen, og så tager det væk. Hun gav mig chokolade 4 forever. Giv mig en lorte ting. Gav mig den her ting. Ja, det er min gave. Hey, se, det lægger ikke mere. Eller i hvert fald ikke så meget. Ja, ikke så meget. Det var kun hende der første, hende der og hende der den anden, der læggede. Ups, den der var ikke til 3. Yay! En gammel rynke. Jeg tror, det der var noget hår, jeg gav dig. Og jeg tager tingene på. Det er så, jeg får i gave. Toxic
Tak. Tusind tak, Maria, den søde 1, 2, 3, 4. Så med mig. Pænt. Giv en gave. Gavetid. Så I søde filmer nu. YT Isabella Mellemrum Kægt. Og YT, det skulle jeg godt lide. Ja, det er YouTube. Så hvad jeg hedder på YouTube. Efter ligger den her video med det samme. Siger jeg dig. Tusind godt da. For helvede, du mener ikke, at det lægger igen, vel? Godt. Tusind. Okay. Jeg hørte du kun sige 2 sek. Jeg kan se på gaven. For helvede. For helvede. Nej, den kommer nu, Den kommer nu. Det er en god gave. Jeg har dog nogen alle sammen. Tak. Og så har jeg også en lille kasse, det heller ikke. Det er fra min veninde, den der lige før. De der sko der. Lad os se, hvad hende nu giver mig. Alicia K5. Ja, det var hende, der vi byttede med, fordi hun også skulle have nogle gaver til en gavetid. Så vi byttede lidt rundt, kan vi godt sige. Og vi er ad. Ja, er den det? Er den udgået? Nå. Det koster nok kun 1 eller sådan noget. Jeg har ikke glemt det. Ja, den koster 1. Jeg har prøvet at købe i alle farver, men så ikke genbruger jeg dem. For helvede. Og det er gratis genbrug, så jeg fik ikke rigtig noget. Jeg ville bare gerne af med dem. Fordi jeg havde 12 sider af dem. Spygel. Tusind tak, Katy Perry. Ej, tusind tak. Ej, tusind tak. Tusind tak. Ej, tusind tak, Katy Perry. Jeg er mega stolt af dig. Jeg har sagt, der er en dreng, der har givet mig en... Der er kun én dreng, der har givet mig en gave. Én dreng. Jeg håber nemlig det. Jeg var lige ved at give dig på øvelisten. Og så... Jeg kan ikke huske, hvad jeg giver. City Stilos Stilatos. Tusind tak. Og pænt. Tusind tak. Maria, den søde 1, 2, 3, 4. Nej. Jeg skal have nye bukser på. Oh my god. Jeg må også spørge mig om ven. Tusind tak, var. Tusind tak, nu var så pænt, var. Så pænt. Men jeg laver mange, som I kan se her. Ja, der er mere, jeg kan se på din skærm. Ja. Jeg laver flere af de her episoder her. Tak. Jeg har ikke fået nogen interessante ting på den. Ja, prøv at se mig. Ja, ved du, det må bare være god. Den er helt sort. Skal være god. At det... Jeg hopper bare ned i min seng sådan, tusind tak, tusind tak, tusind millioner gange tak, tusind tak, tusind tak, tusind millioner gange tak. Ej, jeg er så glad. Ja, jeg er blevet fuld. Oh my god, tusind gange tak. YouTube siger til dig, oh my god, jeg har fået en gave, der har jeg aldrig fået i mit liv. Tak. Katy.